Jeg er helt enig med Tommy Troelsen derhjemme om, at de første 20 minutter bliver meget, meget, meget afgørende for, hvordan denne kamp kommer til at forløbe. Skal holde englænderne stangen i disse første 20 minutter. De skal forsøge, og det ved jeg også, at det taktiske oplæg at angribe englænderne langt fremme på banen, så de ikke får mulighed for at nusse rundt ind i vores straffesparksfelt. Det lægger et meget stort arbejdspres på de forreste spillere. Vi ved, at Claus Berggren er i kondition til det. Det så man jo i landskampen mod Frankrig. Her med nummer 10 hos englænderne er det Francis. En stor fodboldspiller, som altid er en fornøjelse at se. Russell Osman. Med nummer 7 anfører Ray Wilkins. Og her er det Barnes. Og så se, herfra skal vi så have ro på spillet. Og der er Michael Laudrup spillet fri af Allan Simonsen. Og Shilton var i tvivl. Michael Laudrup! Nej. Det er der næsten også for meget for langt. Efter bare 50 sekunder at skulle komme i spidsen mod England. Men en mesterlig aflevering af Allan Simonsen. Shilton tøvede derinde. Her kommer afleveringen fra Simonsen. Hvis vi ser nå at se Shilton, så er han på vej frem og tøver og går tilbage nu. Der går han så tilbage og faktisk kommer på mellemhånd her. Stor chance efter bare 1 minuts spil. Hvor det havde lunet med et mål. Kom igen, Michael Laudrup. Ja, det kan give selvtillid, at vi er kommet så godt i gang. Her er Laudrup igen sammen med Russell Osman. Det engelske forsvarsspil ligger til gode, dybe stikninger til Laudrup og Berggren. Spiller med 4 mand på linje, som de fleste engelske hold gør det over. Nummer 4 var det Family fra Liverpool. Det er det Phil Neal også fra Liverpool. Og så midterforsvaret Osman og Butcher fra Ipswich. Så her er det Wilkins fra Manchester United. Jeg prøver at få Ole Kjær med. Det er en sådan halvkold, råkold aften her på Wembley. Og det har regnet hele dagen. Det regner ikke mere, ganske vist. Men det kan godt være koldt at være en passiv målmand. Morten Olsen. Der har en mindre fiberskade. Jeg bestemt ikke håbe, den springer op i denne kamp. Vi kan dårligt undvære Morten Olsen. Berggren. Danske driblinger lykkes godt her i starten af kampen. Jesper Olsen. Derfra ligger Mariner. River Francis med Ivan Nielsen lige efter sig. Ivan skal skygge ham. Og fortrinligt sparker Francis, den går ikke ud. Nummer 8, Jesper Olsen. Og det var så Lærby med nummer 6. Der ligger Jesper Olsen. Sammen med Butcher. Jesper har den endnu. Berggren. Igen en dansk kæmpe chance efter små 4 minutter. Nummer 7 hos englænderne. Wilkins. Og så op i luften, Søren Busk. Det var Mariner, der kom højst og fik hættet og støtte sammen med Morten Olsen. Morten, der ligger og ømmer sig her. Søren Busk var også oppe, så Morten kom ind imellem de to.
Og som de kan se, det gjorde også ondt på Merlin. Lad os prøve at se, her kommer afleveringen ud fra siden. Og der med nummer 4 er det Morten Olsen, der kommer i luften. Og så kommer... Ja, jeg kan vist om ikke, det er enten Søren Busk arm eller Mariners hoved, der rammer Morten. Han spiller jo i dag sin 56. 20. landskamp, og er måske vigtigere for holdet end nogensinde før. Og er klar igen. Husk lov på det. Med 2 dejligt store danske chancer i de første 5 minutter. Det er overraskende. Og ærgerligt, de ikke er udnyttet. Neil. Det er Osman. Butcher, nummer 6. Det er Wilkins, der er gået i position. Han bliver passet op af en John Bertelsen. Her er det Barnes. Passer på hans høje aflevering. Godt, kom i luften, Søren Busk. Butcher. Offside. Det er det danske forsvar, der spiller Trevor Francis offside. Dirigeret af Morten Olsen. Han scorede jo begge Englands mål, da vi mødte dem i Idrætsparken for et år siden. Francis. Og så Morten Olsen. Jesper Olsen. Phil Neal laver frispark. Sådan begyndte han også for et år siden i Københavns Idrætspark. Og pådrog sig en advarsel forholdsvis hurtigt i kampen. Det er Søren Bertelsen. Ole Rasmussen går med. Berggren. Godt set af Claus Berggren igen der. Søren Lerby. Kombinerer udmærket danskerne i øjeblikket. Og så engelsk kontra. Family til Mariner. Wilkins. Neil. Jeg siger, at de første 20 minutter, 25 minutter er så vigtige, så er det selvfølgelig dels for, at Danmark kan få stabilitet i sit spil. De er spillet varme, men det er sandelig også, at jo længere man kan holde et engelsk hold fra at score her på Wembley, des mere frustreret bliver holdet, og des større muligheder bliver der så i kontrastødene for danskerne. Så vil de alle sammen frem og angribe for at få scoret englænderne. Søren Simonsen, Jesper Olsen, Michael Laudrup. Mariner. Mariner igen. Francis. Og det er Søren Lerby, der gik hen og tog Ivan Nielsens job i forhold til Francis. John Gregory ude at kaste indkast. Har et kolossalt langt indkast. Francis. Ja, han prøver at filme sig til et straffespark, og det straffer dommeren ved at give danskerne frispark. Prøv at se, det her en god, dristig, men absolut også en dommerkendelse, der er i orden.
Lerby. Busch. Ole Rasmussen. Ja, det er jo ret, hvis englænderne giver os lov til at få stabilitet i spillet hernede. Kører angrebene langsomt frem. Det ser ud til, at de gør det. Ivan Nielsen. Kan de høre de 15-20.000 danske tilskuere? Og frispark af Wilkins mod Jens Jørgen Bertelsen. Lars Simonsen. Og så frispark af Mariner mod Simonsen. Og herfra har danskerne i hvert fald i går trænet i indtil flere frisparkskombinationer. Ude i siderne, lidt ude i siderne, og så 50 meter fra straffesparkfeltet. Brugte meget tid på det ved træningen. Søren Lerby skal sparke. Det kan han bedre, ved jeg. Frispark af Søren Busch mod Malner. Vi tager Francis for offside. De meget vågne belgiske dommer og linjevogtere over for offside for næsten alle hold i den belgiske første division bruger offside-taktik. Vi har også set det med det belgiske landshold. Så de kender det og ved, at de skal være vågne, dommerne. Berggren. Og nu det er et træk, det han forsøger mod Villeneuve. Og der bliver ikke stødt for Boksen, men til gengæld for mod Berggren for at holde fast i Villeneuve. Misforståelse mellem de to klubkammerater fra Liverpool. Neil og Sabelin. Stanser med luften. Der har aldrig været så mange danskere i London på samme tid. Regner med omkring 15 til 20.000. Det er respekt for Jesper Olsen, kan de se. Hånd på bolden, dansk frispark. Jørgen Bertelsen. Lars Simonsen. Francis med sin skygge Ivan Nielsen. Og denne gang for bolden Bærmo. Det er absolut danskerne, der i dette første kvarter har vist de bedste takter. Roligt, fornuftigt, vel sammenhængende spil. Og så må man da ikke glemme de to eneste målchancer, der foreløbig har begge været danske. Til Laudrup og Berggren, meget store chancer begge to. Lerby.
Hvor der er frispark, synes jeg, Jens Jørgen Bertelsen fik begge. Kamp til sin støvle. Jens Jørgen Bertelsen står oppe ved midterlinjen og tager støvle på i øjeblikket. Sansen. Barn. Det er hans syn over det træk. Og nok et af de største talenter i den senere tid i engelsk fodbold. John Barnes. Ja, dommeren giver Jens Jørgen Bertelsen tid til at snøre sin støvle færdig. Der fløjtede bolden har været over sidelinjen. Ja, det sejler sig op ad åen blandt danskerne. Søren Busk giver ikke Mariner mange millimeter bevæge sig på. Weekend sparker frisparket, så skal vi passe på i luften. Godt, Morten Olsen. Niel. Han bliver dømt af Barnes. Jeg synes ikke, han var det. Jeg mener, jeg for en gang skulle ikke, at danskerne er noget tidsnok frem til at spille ham offside. Den var han ikke opmærksom på, Jens Søren Lerby. Og det samme lige, så skal have sådan noget af sin støvle. Han spiller sin 8. landskamp. Samili debuterede jo i denne turnering på udebane mod Grækenland. En kamp, som vi tv-transmitterede derhjemme, og de husker måske, at han scorede englændernes tredje mål, da de vandt 3-0 på et frispark. Lille myreflittig slider på den engelske midtbane skal rydde op i danskernes opspil. Niel tilbage til Osman. Ja, Søren Lerby spiller på tværs for selv at kunne komme frem i den midtbaneposition. Okay. Okay. Det var Francis. Barnes. Skal vi passe på Francis på venstrefløjen. Kommer han ind af, kommer ind i billedet der. Vi trækker nok spillet der, danskerne, synes jeg. Simonsen. Jesper Olsen helt fri venstre side.
nok på. Nielsen. Og ikke noget, siger dommeren. Og så Francis på Morten Olsen hjemme i øjeblikket. Godt trinlig tackling af Morten Olsen. Lerby. Der er en offside Berggren. Neil går med, Sameli. Malner. Ja, de er lidt i vildrede, englænderne. Så Malner. Gregory er der Malner. Wilkins. Neil. Offside. Wilkins slet ikke noget tilbage. Det er de meget tætte, snærende danske markeringer, som forvirrer englænderne. Så det danskerne lægger mærke til hele tiden spiller nede på jorden. Så ikke kampen op med englænderne i luftspillet. Det er absolut også noget, vi skal holde os fra. Det går jo også glimrende. Der er masser af græs på banen. Søren Bertelsen. Michael Laudrup. Berggren med ind på midten. – 23 minutter er der forløbet spillet af første halvleg. Stillingen 0-0. 2 store danske chancer inden for de første 5 minutter. Er det væsentligste, der forløbet er sket. Men begge misbrugt. Kenneth Sansom. Det var simpelthen Jesper Olsen, der fik taklet Trevor Francis. Og en gang til, denne gang med frispark som resultat. Butcher med nummer 6. Farlig spiller Ivan Nielsen mod Gregory. Barnes. Og fik Ole Rasmussen fat i ham. Neil. Godt rykket af Michael Laudrup der.
Ja, der er slet ingen til at hjælpe ham. Ja, der er Gregory, der begår fejlspil over for Jens Jørgen Bertelsen. Olsen. Kameli. Man må undre sig over, at englænderne ikke i langt højere grad er i stand til at styre spillet, præge spillet. Det er dem, der skal skabe det. Dem, der er på hjemmebanen. De virker tøvende, synes jeg. Berggren. Allan Simonsen. Og så Søren Lerby. De dækker godt op for skud, englænderne uden for straffesparkfeltet. Uha, det var sådan tid. Og så kommer Søren Busk igen i anden omgang. Her til højre de danske ledere og reserver. Til venstre englænderne. Barnes forbi Ivan Nielsen. Francis. Og Ole Rasmussen laver frispark mod Francis. Igen en situation, når vi skal passe på. Terry Butcher plejer at gå med frem. Her er også oppe i straffesparkfeltet nu. Ole Kjær fik ikke rigtig ramt på den. Og så var der Gregory, der var i luften i anden omgang. To danskere bliver liggende dernede. Søren Busk og Morten Olsen endnu en gang. Søren Busk er halvvejs på benene, men her ligger Morten. Spørgsmålet er, om han faldt forkert ned. Eller om det igen er et slag i hovedet, han har fået. Se, han har en mindre bandage på bagsiden af højre lår. Det er der, hvor han har sin lille fibersprængning. Uha. Men optaget Francis Alvej.
over de første gangs afleveringer fra danskerne. Og aldrig en dribling, medmindre den er relevant. Sådan har spillet været her den første halve time. Ole Rasmussen. Og det er kampens første hjørnespark, og det er overraskende nok til Danmark. Og Sperger ind. Så Busk er fremme. Og Simonsen. Og fedt der frem til Allan Simonsen. Frispark. Søren Busk mod Malner. Ja, der er Wilkins offside igen. Han vender tilbage på holdet, Wilkins, efter 10 kampes fravær. Han var med i København for et år siden, så brækkede han kort efter kæben og var væk længe fra landsholdet. Se, hvor del af bolden gør arbejdet hele tiden. Og englænderne til at løbe i trekanter forgæves. Nu er der Ole Rasmussen. Michael Daudrup. Og ja, 33 minutter er der spillet nu, og det gik jo godt med at få overstået de første farlige 20-25 minutter. Og Danmark faktisk klart det bedste hold. Og er det egentlig nu. Til Søren Busk. Ja, det er de danske tilskuere her, der har grund til jubel over for deres hold. De engelske har det absolut ikke. Og frispark til Ivan Nielsen, det bliver ikke dømt. England er et tegneseriehold, synges der fra de danske tilskuere side. Det er den nyeste måde på tilskuerpladserne derhjemme.
Englænderne har fundet ud af at markere vores midtbanespillere meget tættere nu. Det er derfor spillet frem af banen går langsomt nu. Ja, Laudrup. Rimrende fæsling den der. Søren Busk fremme, og Allan Simonsen, der er straffespark. Phil Niel havde hånd på bolden, og der er klart straffespark, og det har dommer Poné også set. Dansk straffespark her efter 36 minutter. Det var også bevidst, synes jeg, at Phil Niel tog hånden til hjælp. Lad os se her. Han er ved at komme i knibe over for Allan Simonsen herovre til højre. Der. Og der tager han så hånden til hjælp. Den er helt klar og godt set af dommer Poné. Og hvem skal så sparke? Der er lidt delte meninger, men jeg tror, det bliver Allan Simonsen. Og vil det lune med et dansk mål nu? Allan Simonsen mod Chilton. Scoret også på straffespark mod Ungarn i juni måned, Allan. Kom så. Ja, det sidder helt sikkert. Danmark foran med 1-0. Allan Simonsens 19. landskampmål. Og det andet mål hos Peter Shilton i de seneste 7 landskampe. Finder Shilton over i højre siden, og der sidder den næsten midt i målet. 1-0 til Danmark. Og den skal holdes nu i 8 minutter. Det er det, han siger til sine kammerater. Og så skete retfærdigheden, der fyldes. Det er trods alt også danskerne, der har været det bedste hold, og de er også dem, der har haft chancerne i første halvleg, og nu kom belønningen. Barn. Og det giver kæmpe selvtillid, kan jeg love dem for. Danser med et langt indkast. Frispark. Butcher trykker Ivan Nielsen ned. Det er de utrolige ting, man kan forvente af dette danske landshold. Hvor er der dog muligheder i det, og der er meget fornuft i det også. Nu kommer vi sandelig også højst i luften mod englænderne. Jesper Olsen, og der ligger skidt til Simonsen. Først nu forsøger det engelske publikum at opmuntre deres spillere. Englænderne har kun tabt en enkelt kamp i det her landet års tid, som Bobby Robson har stået i spidsen for det. Nu er de altså bagud mod Danmark. Herby mod Family. Og nu heldig i Phil Niel. Ja, der er frispark. Den er faktisk også næsten til en advarsel, den der fra Lærby. Hansen. Mariner. Francis luften, men Ivan højst. Og så Laudrup. Kun Jesper er med fremme. Og det var Barnes, der fik taklet.
4,5 minut skal vi holde stillingen endnu. Det er helt vidunderligt at kunne gå til pausen med en føring på 1-0. Emil. Amelie. Og ro på det. Ikke korrekt, at Lerby stopper op der. Olsen. Han er også Butcher. Der begynder publikum, danskerne, at synge sejren, hvor vi har vundet, men der er lang vej endnu. Der er faktisk kun 8 nationer uden for Storbritannien, som har været i stand til at besejre England her på Wembley. 20 nederlag i 140 landskampe på Wembley. Det taler noget om englændernes styrke. Så meget mere imponerende er det at føre mod dem. Allan Simonsen. 3 mand med frem dengang. Her er der Jesper Olsen. Tjusket aflevering af Jesper Olsen der. Frispark af Ole Rasmussen mod Barnes. Giver med en henstilling fra dommer Bonnet. Wilkins. Gregory. Mariner. Og Lerby. Berggren går i position ind på midten, uden at englænderne opdagede det. Sansom. Wilkins. Det vil igen passe på langt indkast fra Sansom. Det var Morten Olsen går og dirigerer sit forsvar dernede. Francis og Olkær. Mariner var ikke fuldt med inde på midten. Den nærmeste England overhovedet har været. Så jeg kan sige, den eneste gang, man synes, de har vist tænder. Støtten fra danskerne ned til Olkær. Ivan Nielsen taber bolden til Lee. Mangler 20 sekunder på midtstopur af første halvleg. Så er det Barnes. Mariner med ind på midten. Og så Lange Butcher frem i strafsparkfeltet. Helt hen ved nummer 3, Ivan Nielsen. Og frispark til Ivan Nielsen.
Og her slap vi så overmåde fornemt, må man nok sige, gennem de første 45 minutter. Og det er altså os, der skal give bolden op til denne spændende anden halvleg, som er i gang. Nu kunne vi dog bare bevare roen. Jeg tror også, at englænderne helt anderledes må frem på banen. Det er dem, der skal bestemme tempoet, og ikke der også gøre det, som det skete i første halvleg. Jeg talte med min engelske kommentatorkollega i pausen, og han sagde, at hvis ikke England skifter stil nu, så har I ikke noget at være bange for. Det er det kampens andet hjørnespark, og det er dansk. Det taler også noget om godt dansk forsvarsspil, at man ikke har foræret disse gratis hjørnespark væk dernede. Og her er det netop med nummer 15, Preben Elkjær. Kommer ind og spiller sin 30. landskamp. Han er, ligesom Allan Simonsen inden straffesparket, scoret 18 landskampmål. Jesper Olsen sparker hjørnesparket. Jens Jørgen Bertelsen, Søren Busk. En helt fri Claus Berggren. Næsten fri i hvert fald. Ja, der er kommet et par engelske tilskuere ind på banen over i modsat side. Bliver dommeren gjort opmærksom på af sin linjevogter. Og det vil sige, at spillet skal sættes i gang med dommerkast. Tak for, at det ikke var danske tilskuere. Ærgerligt, for vi havde fået bolden under kontrol. Elkjær mod Sameli. Jeg har ikke set nogen udskiftninger hos englænderne. Men det må man forvente kommer på et tidspunkt. Allan Simonsen. Jesper Olsen med ham fremme. Elkjær i venstresiden. Der kommer så Claus Berggren. Så er det Morten Olsen, der går med frem. Og taklet af Sansen. Francis. Ivan Nielsen falder. Og han får frisparket. Francis lavede absolut ikke frispark mod Ivan. Han faldt helt tilfældigt. Gled simpelthen i det våde græs. Det har regnet en hel del af dagen her, men dog tørvejr her til aften. Sameli. Ivan Nielsen i luften. Francis. Det er kun Danmark, der har været i stand til at score mod England i denne Europaturnering. 2 mål i København og nu 1 mål her. Sameli. Francis. Ivan Nielsen. Og bolden over baglinjen. Målspark. Spiller jo i den italienske klub Sampdoria, tror jeg, Francis. Med stor succes i øvrigt. Ligesom Claus Berggren har det i den italienske klub Pisa og Laudrup i Lazio. Sameli. Godt set af Claus Berggren. Eller af Preben Elkjær. Ja, mesterlig detalje af lille Jesper Olsen. Morten Olsen med fremme. Søren Derby.
Wilkins. Barnes. Melkjær. Ja, han skal lige spille varm fra Melkjær, inden han får hold på sine afleveringer. Sameli. Søren Busk har fuldstændig pakket Paul Mariner ind i denne kamp. Bentham. Wilkins. Det første hjørnespark til England. Og vi skulle altså næsten 7 minutter ind i anden halvleg, før det kom. Lange Gregory med nummer 8 er fremme. Butcher også som så vanligt. Osman er også gået med frem nu. John Barnes. Jeg har heller slet ikke kørt spillet for John Barnes her. Og det er ikke mindst Ole Rasmussens fortjeneste. Søren Busk. Hele tiden en ekstra mand til at hjælpe den dansker, der angriber modstanderen. I det tilfælde var det Ole Rasmussen. Nu slap de trykker Francis her til venstre. Det var Lars Simonsen, der fik hættet. Og det er vel det første reelle skud mod det danske mål i denne kamp. Og Ray Wilkins, anføreren. Prøv at se det igen. Der kommer så Wilkins, svinger højrebenet. Ja, de presser os væsentligt mere nu, englænderne, end vi så det i første halvleg. Barnes. Det ligger Francis. Allan Simonsen med at hjælpe til.
Der er stadig ikke noget, der tyder på udskiftning hos englænderne. Og heller ikke hos danskerne. Det kan jeg da til nød også forstå. Allan Simonsen. Søren Busk med i højre siden. Ja, han havde set Claus Berggren i fri position. Et Melkær. Allan Simonsen. Vælger hjørnesparket. Og vi skal reelt set ikke have chancen i hovedspillet foran det engelske mål. Wilkin. Sameli kommer meget mere tempo over det engelske spil nu. Det er ikke hans livret, Olkær, når han skal ud i sit felt. Slå helt forbi bolden der. Men Morten Olsen. Derovre kommer Preben Melkær. Og afleveret af Morten Olsen. Der er ikke rigtig nogen danskere, der har lyst til at sparke det hjørnespark. Kommer en behjertet Allan Simonsen. Berggren ikke noget denne gang. Hvad? Nu er det ved at gå panik i Wilkin. Sameli. Og Osman. De kan det hele nu, danskerne. Og en perfekt aflevering fra Francis over til Lee. Ja, tiden går. Der er kun en halv time tilbage af kampen nu. Så Danmark fører stadig 1-0 på det mål, Allan Simonsen scorede på straffespark. Og vi har det godt. Vi små 20.000 danskere. En underlig fornemmelse at føre på dette stadion, som vel nok med rette kaldes fodboldspillet Mekka. Søren Lerby. Ligger Allan Simonsen i helt fri position.
Så det er Jens Jørgen Bertelsen. Elkjær. Nu synger nogle engelske publikummer smedesange ned mod deres hold. Gregory. Det er smart handspil, det der. Elegant. Fræk. Vellykket. Det er ikke kun danske tilskuere, der nu klapper taktfast ned mod de røde. Gregory. Wilkins. River Francis. Skub af Ivan Nielsen. Kenny Stanton. Ja, Jesper Olsen vinder hovedstødsduellen. Og så Preben Elkjær. Og jo, det er Allan Simonsen ligger derovre. Det havde Elkjær set, det havde jeg sandelig ikke set. Lynende hurtigt dansk kontraangreb, som havde fortjent en bedre skæbne, men det var meget, meget svært at få kontrol over den aflevering fra Elkjær. En mesterlig set her. Samali sat på skud herudefra. Og vi er snart igennem 3/4 af denne kamp. Og det tegner jo vidunderligt det her. Stadig føring på 1-0. Stadig god rytme på det danske hold.
Ja, lidt forskrækkelse og spore i øjeblikket i det danske forsvar. Ja. Han har et kæmpe løbepensum, Claus Berggren. Prøver hele tiden at rykke i positioner. Ja, der kommer Allan Simonsen fra. Butcher. Og der sejles lystigt op ad åen, men det er mange tusind danskere. Der er en stemning, som var ved hjemme i idrætstakken. Men det kan jeg da også godt forstå. Vi ikke bare fører mod en af de store fodboldnationer, men faktisk i perioder, synes jeg næsten, vi har gjort grin med englænderne. Der kommer Allan Simonsen, men kan ikke ender foran Wilkins. Så trækker det op til en udskiftning hos englænderne. Luther Blissett, tidligere holdkammerat med John Barnes i Watford, men nu hos Milan i Italien. Der er begyndt at varme op. Men det er en ekstra angrebsprøve. Eller også er det Mark Chamberlain. Det er muligvis Mark Chamberlain for Stoke. Okay. Van Bink sender Francis mod Ivan Nielsen. Mark Chamberlain her fra Stoke. Og på vej ind i stedet for John Barnes. Og det vil sige ikke nogen forøgelse af den engelske angrebsstyrke. Men måske en forbedring, lad os ikke håbe det. Sansom. Så må vi se at komme i luften derinde. Han har åbenbart en mindre fiberskredespringning i baglåret, John Barnes. Han tager sig til låret på vej ud af banen her. Og ind kommer så Mark
Chamberlain fra Stoke i kampens sidste 20 minutter. Kommer ind og spiller sin anden landskamp. Frispark til Morten Olsen der. Chamberlain debuterede her på banen i december måned mod Luxembourg, så England vandt med 9-0, og han scorede debutantmålet i den kamp. Allan Simonsen. Godt, Ole Kjær. Endelig lykkedes det i tredje forsøg. Ja, det giver selvtillid nu. Sådan noget. Og Jens Jørgen Bertelsen, der får taklet Emil Butcher. Francis. Og målspark. Claus Berggren, der var helt nede at hjælpe til, fortæller lidt om det løbeplan, som jeg tidligere talte om, han har. Allerede nu er han forreste mand igen. Gregory. Chamberlain slet ikke spillet i kampen endnu. Det er ikke noget elendigt møgråber, de engelske tilskuere nu ned mod deres hold, samtidig med at de klappede af danskerne. Sepp Piontek her i midten, sammen med holdleder Kai Johansen, Frank Arnesen og John Lauritsen til højre. Lauritsen blev hentet hertil, da Elkjær pådrog sig sin skade i går, så fik man fat i ham i Barcelona. Det er godt spillet, det der, Elkjær. Sameli. Så kommer Fidel. Nu var man løser blæsset op for englænderne. Skal der altså øges i angrebsstyrken formentlig. Francis Mariner. Og godt Morten Olsen. Elkjær helt fri i venstre siden. Det er det Jesper Olsen.
Det haster heller ikke for danskerne nu. Skal holde den her stilling et kvarter endnu. Uafgjort skal vi så absolut have, som denne kamp har formet sig. Det kunne da også være rart med en sejr. Så Claus Berggren har Elkjær med fremme. Der ligger Elkjær. Lige spids nok til ham. Han virker ikke, som om han er helt i orden. Det er venstre foden, han fik et klap oven på foden, og fik låst benet fast i en duel, og fik forstrakt den scene, der sidder op fra skinnebenet og ned over foden. Ja, det løser Blizzard, og er klar til at blive sat ind. Ikke noget, siger dommer Cornet. Sameli, der bliver taget ud, og løser Blizzard ind. Midtbane spiller ud, angriber ind, og så er der lagt op til nogle hede sidste 13 minutter for danskerne. Og dermed har englænderne så brugt de udskiftninger, de må foretage. Blizzard her scorede sit første mål for Milan i søndags. Fritz Simonsen mod Lothar Blizzard. Men han er heller ikke varmet igennem. Forsvarsspiller Søren Lerby, så godt set op til Allan Simonsen. Der bliver liggende. Behjertet forsøg af Terry Butcher. Allan Simonsen ligger og ømmer sig hernede. Prøv at se den tackling der fra Butcher lige på foden af ham. Og Butcher fortsætter så og slutter af med et skud op. Ja, 10 minutter endnu. Hvor kunne jeg dog unde disse spillere af den stilling, vi har nu holdt sig.
De har bestemt i hele opladningsfasen på intet tidspunkt været imponeret over, at det var Wembley, de skulle spille på. På intet tidspunkt har de været bange for, at de ikke skulle kunne slå englænderne. De har lavet store præstationer i år, og som Tommy Troelsen sagde, det her, det trækker op måske til det helt afgørende vendestykke. Ja, Gregory er inde med hele armen foran Simonsen. Humper stadigvæk på venstre benet, Allan. Frank Arnesen og Jan Mølby varmer op i øjeblikket. Jeg vil nok gætte på, at det bliver Jan Mølby, der kommer ind for at gardere det øjeblik, man tager Allan Simonsen ud. Nu begynder tidspunktet at nærme sig, hvor det godt kan betale sig måske at dukke ekstra af. Og 8 minutter er der igen. Ja, han bløder ud af munden, ser det ud til Ole Rasmussen. Om det er i nakken på Blæsset. Fred Melkær mod Sansom. Og frispark. Ja, det er dansk frispark. Han har slet ikke haft den dominerende rolle over i venstresiden, Kenneth Sansom, som han plejer at have. Det er Claus Berggrens fortjeneste blandt andet. Hele tiden er fuldt med ham. Jesper Olsen. Udmærket skud. Frispark til Morten Olsen. Nu går Mariner. Og nu humper Morten Olsen slæbt. Nu har det ser Wembley ud. Det kunne godt se ud, som om det er hans fiberskade, der er brudt helt op. Sejren er vores, synger danskerne. Hvor meget tyder på det? 5 minutter. Engels frispark. Det er Blæsset. Bounced. Chamberlain. Og så Allan Simonsen. Har vi kræfter til et hurtigt kontrastød?
4 danskere mod 3 englænder. Allan Simonsen, der kommer Søren Lerby. Og det bliver hjørnespark. Jan Mølby er på vej ind. Søren Lerby peger ud. Så dommeren opmærksom på, at vi skal have en udskiftning. Og det bliver Morten Olsen, der forlader banen. Tror jeg. Og så overrækker han anfører armbindet til Allan Simonsen. En stor præstation har han ydet, Morten, selvom han har været skadet. Og han må nok se i øjnene med sine 34 år. Hans dage på landsholdet er talte, og det der er nok hans naturlige afløser. Den kun 20-årige Jan Mølby fra Ajax Amsterdam. Fremtidens mand på Mortens plads. Allan Simonsen. Et halvt minut igen. Stadig den dejlige føring 1-0. Der kommer et stort... Han er tung, Jan Mølby. Han bare 20 år. En stor klipper. Engelsk frispark. Et grimt sted. – 15 meter uden for straffesparksfeltet. Stansom sparker. Det er kun englændernes 3. hjørnespark i kampen mod 5 til Danmark. Ja, der skal være ro og disciplin inde i målfeltet her. Ikke noget med albuer. Jesper Olsen. Det fortsætter, siger dommeren. Halvandet minut, plus hvad dommeren har lagt til. Skal vi virkelig skabe vel nok en af de største sensationer i dansk fodboldlandshold nogensinde har skabt. Som den 9. nation at være i stand til at slå England her på Wembley. Advarsel uden for billedet til Søren Lerby for forsinketiden ved indkast. Han har jo tidligere måtte stå over i denne turnering på grund af advarsler. Sverige er blandt de 8 nationer, der har kunnet vinde her på Wembley. Vidur tækker lystigt afsted på sidste minut. Men langsomt, synes jeg. Det er 40 minutter, 40, 41, 42 sekunder. Jesper Olsen. Berggren går med i højre siden. Den ligger godt inden om Sansen der til Berggren. Målspark. Tiden er gået på midtur. Der er ikke noget stadionur her, men danskerne ved helt klart, at det er lige ved at være der.
Englænderne råber Danmark, og danskerne råber Danmark ned mod vores spillere, som tak for en flot præstation. Men okay, det er ikke færdigt endnu. Blisset. Mølby. Kunne han dog ikke snart fløjte af? Der er gået snart et minut over tiden. Fremragende redning af Ole Kjær. Jeg skal sandelig love for, at det gør det op for flere af de situationer, hvor han måske er gået forkert ud. Og han redder kampen for os i de aller sidste sekunder. Danmark har skabt en international fodboldsensation. Og aldrig har jeg set så lykkelige spillere, og aldrig har jeg set Sepp Piontek så lykkelig. Og det er da klart, de omfavner Ole Kjær hernede. En mesterredning på skud fra Luther Blissett i de aller sidste sekunder gjorde, at Danmark kunne gå herfra fra Wembley Stadion med det resultat, de lige så. 1-0 på mål af Allan Simonsen, og her kommer Morten Olsen ind og takker spillerne. Nej, hvor er de dog lykkelige, og hvor er dog også forstår dem. En international fodboldsensation. Danskerne løber æresrunde, englænderne går med bøjede hoveder ud mod spindertunnelen og hånes mildestalt af deres hjemmepublikum. Og jeg skal love for, at der bliver fest i Londons gader i nat, når 15-20.000 danskere skal ud og fejre dette her og takke deres hold. Og holdet takker for vel gennemført støtte fra tilskuerne. Sådan et resultat og sådan en indsats, ja, det har da så absolut været en rejse værd her til London. Rejser, der har ligget i størrelsesorden vel fra 1.000 kroner op til et par 200-2500 kroner. Og det dejlige resultat står oppe på tavlen. Og nu skal der festes ned i det danske omklædningsrum. Et svendestykke er fuldført på fornemste vis. Vi spillede englænderne ud af Wembley i lange perioder af denne kamp. Klogt, fornemt, klogt, dirigeret af Morten Olsen i forsvaret, men alle spillere med en helt vidunderlig omtanke og en vilje til hele tiden at arbejde for dette fælles resultat. Ja, jeg kan ikke finde tilstrækkeligt med roser til disse spillere. Ole Kjær, der havde sine problemer ude i straffesparkfeltet, hvor han... Det er ikke hans livret at skulle ud og bokse til de høje bolde over for de grandvoksne englændere, men som dog til gengæld med en fantomredning inde på målstregen reddede danskerne i sidste øjeblik. Skulle vi så ikke tage afsked med Wembley forløb for med et billede af disse lykkelige danske tilskuere. 1-0 til Danmark over England på Wembley Stadion. En international sensation.